en lidt anderledes opstart, end I er vant til. I kommer ikke på træningslejr, desværre, men der er også mange nye trænere i trænerteamet her fra januar af. Næstrup er kommet tilbage, som du kender selvfølgelig, men også Ruben Selles, en spansk træner. Hvordan er det for jer spillere at have sådan et mere eller mindre nyt trænerteam? Jamen, der er sket lidt, må man sige, så det er fint, og de kommer med meget engagement og energi, så de virker klar, så det er vi også. Jeg tror, at det kan være en meget fin ting med lidt nye idéer, og nu har Jes været der i et stykke tid efterhånden, og nu er der kommet, ja, som du selv siger, et par assistenter på, og de kommer ind med god energi og er verbale og siger, hvad de vil, og har høje standarder til os spillere og kræver meget af os, og jeg synes, det har set godt ud, og det er godt med lidt frisk pus. Vi har jo de bedste omkring os, og Næs kommer tilbage, vi har fået Ruben, og vi har fået en masse nye ansigter på trænerstaben, og så det skal nok gå godt, og det er gået godt indtil videre. Vi lærer alle sammen hinanden at kende, og det er kun gået godt. Jeg kender Næs, og han synes jeg er en rigtig dygtig træner, så det er jeg glad for. Dygtig på hvilken måde? Jamen, som jeg nævner før, han har høje standarder til os spillere. Han er verbal, og man kan virkelig forstå, hvad det er, han vil, når han laver nogle øvelser, og man er ikke i tvivl om han synes, det er godt at lege. Jeg synes, han er dygtig, og nu skal det ikke lyde som om en så års til Næstrup, men jeg synes, han er en god træner. Du havde også dengang i vandt guld for U17-holdet, og du blev topscorer det hele, så vidt jeg kan huske. Er der noget, der går way back der mellem jer to? Ja, hvis du siger 28 mål i 24 kampe, så passer det, og vi gik ubesejret igennem. Det er også rigtigt, men det var mange år siden. Men forhåbentlig kan han bringe det samme frem i mig i den her sæson. Det tror jeg kunne være meget godt. Og Næstrup kender du selvfølgelig, var en del af trænerteamet med det her guld i, hvad bliver det, for halvanden år siden. Hvad er det, han er kommet ind og bidrager med? Jamen Næst kender vi godt, og vi ved, hvad han står for. Han har også haft en fantastisk tid i Viborg, hvor han har gjort det godt der, så nu kommer han tilbage med endnu mere erfaring, og det er dejligt at få ham tilbage. Det tror jeg, alle, der har haft ham inden, er glade for, så det er fedt. Det er et godt team, vi har fået samlet, så handler det bare om at køre på. Jakob Næstrup, hvad er dit indtryk af ham? Det er rigtig godt. Han er lidt den samme type, som Søberupen, og er enormt engageret og involveret i træningen. De har lidt det der udtryk med og gøre det hele lidt mere energisk og lidt mere intenst. Og det skulle gerne udmønte sig i træning, men også i kampene, at vores udtryk kan blive endnu mere intenst. Vi kender Næs, god gamle Næs er tilbage, så det er vi også rigtig glade for. Hvad er det, han kan bidrage med? Jamen, han har selv været træner, og han bare har jo allerede før, hvor han selv havde guldmedaljen med hjem, jo, så han kan bidrage med en masse, og han er en rigtig dygtig træner. Og hvad er det, I skal bygge på, ligesom vi står netop nu med halvanden uges tid til det går løs i Aalborg? Ja, nu synes jeg, at formen den er ved at være der. Vi har haft et par løbeture med Ben, men nu skal vi forhåbentlig over på noget græs, og så lige at vende os til det her, og så skal det nok gå.